Mikkel Duelund, en 3-1-sejr i Esbjerg. Hvordan var det? Jamen, det var fedt at opfylde på kampen mod OB, hvor vi også vinder. Så jeg håber lidt, at vi har startet en steam nu. Jeg synes, vi spiller en rigtig fin kamp i dag, og da vi lige får dem åbnet op, det er klart, at vi kommer bedre 1-0. Man kommer lynhurtigt på 1-1, og så synes jeg egentlig, at de kører derudad. Vi laver rigtig mange chancer, og vi forsvarer også rigtig fint, så alt i alt en god kamp. Prøv at skille halvlejen lidt ad og sige, hvordan går den ene halvlej, hvordan går den anden halvlej? Jeg synes, første halvlej er sådan lidt mere på... Altså selvfølgelig, jeg synes, vi har det meste, men jeg synes også, at Esbjerg har lidt. Og nogle gange kommer det til at foregå lidt på deres præmisser. Men jeg synes stadigvæk, første halvlej er godkendt, og så går vi ud og kører videre på den anden halvlej og smadrer dem der. Du får scoret et mål, og dit fjerde i Superliga-sæsonen for nu. Prøv lige at fortælle, hvordan oplevede du det mål? Jamen, jeg kan ikke huske, om der har den. Jeg tror, det måske, det er Jacob, der har bolden og slår den i dybden til Rilleren, som det også synes er godt løb. Og så kommer jeg sprinten ældre op, fordi jeg er gammel til gode, og Rilleren lægger den tilbage til mig. Og jeg kommer lige foran min direkte modstander og får den skrabet ind, så det kan jeg kun være tilfreds med. Du har spillet en del på kanten her i år, og nu bliver du rykket lidt ind på midten i dag. Hvordan var det at spille derinde i stedet for? Nej, men det var fedt. Altså, jeg har fået rigtig mange værktøjer ud fra kanten, men det er heller ikke nogen hemmelighed, at jeg befinder mig rigtig fint inde i midten. Det kan jeg rigtig godt lide, og jeg synes, jeg har nogle kompetencer, der gør, at det er måske der fremadrettet, jeg gerne vil spille. I og med ikke sagt, at jeg ikke kan spille på kanten. Det er sådan lidt forskelligt til modstander, men i dag lukkede kampen rigtig godt til mig inde på midten, og det er super. Men hvordan kan det være, hvad er det, du synes, du der gør dig bedre inde på midten? Jamen altså, jeg er ikke verdens hurtigste spiller, og det her med at skulle udfordre i fart, det er ikke lige min stil, hvis man kan sige det sådan. Der er jeg bedre ind i mellemrummet, og så måske udfordre på lidt hurtigere fødder, og slå nogle dybe bolde, og sådan lidt af det. I og med ikke sagt, at jeg ikke kan det andet, men klart, at min kompetence ligger mest på den centrale.